Sidder du også hvert forår og længes efter endelig at kunne plukke de første friske afgrøder fra køkkenhaven? Hvad nu, hvis jeg fortalte dig, at du ikke behøver at vente, men kan høste saftige afgrøder flere uger før alle dine naboer? I dag afslører vi hemmelighederne bag vintersåning og taler om 8 planter, der vil forvandle din forårshave til et sandt mirakel. Bliv hængende, og du vil lære, hvordan du får naturen til at arbejde for dig, mens alle andre stadig kun planlægger deres såning. Hvad er vintersåning egentlig? Det er ikke en eller anden nyfunden landbrugsteknik, men en gammel metode, afprøvet gennem århundreder. Vores forfædre vidste udmærket, at nogle frø skal igennem kulden for at vågne fulde af liv om foråret. Denne proces kaldes stratificering. Ved at så frøene om efteråret skaber vi i bund og grund ideelle, naturlige forhold for dem. Så snart sneen smelter og jorden varmer en smule op, vil de straks begynde at spire og dermed komme foran enhver forårssåning. Det er ikke magi, men smart havearbejde. Vi starter med vinterhvidløg, den ubestridte konge af de sene efterårsplantninger. Ønsker du store, kraftige hvidløgshoveder til sommer, så er efterårsplantning vejen frem. Forårsplantning giver slet ikke det samme resultat. Hvad er hemmeligheden? Svaret er simpelt. Over efteråret og vinteren når fedene at slå godt rod og gennemgå en naturlig kuldehærdning. Så snart sneen er væk om foråret, vil disse hvidløg skyde frem med en enestående kraft og hastighed og overhale alle konkurrenterne. Forårshvidløg, plantet i foråret, bliver derimod ofte små og spinkle og producerer sommetider kun et enkelt, stort fed, en såkaldt monofet. Nøglen er timingen. Plantningen bør ske omkring 3 til 4 uger, før den permanente frost bider sig fast, og jorden bliver frossen. Målet er, at hvidløgene når at sætte rødder, men ikke at spire med grønne toppe over jorden. Plantes de for tidligt, vil de spæde skud risikere at bukke under for frosten. Planter du for sent, vil de simpelthen ikke kunne slå ordentligt rod. Og selvfølgelig, vælg vintersorter, da de er specielt udviklet til denne type plantning. Inden plantning skal hvidløgshovederne deles i separate fed, og du bør udvælge de største og sundeste, uden pletter eller skader. For at desinficere dem, kan de lægges i blød et par timer i en svag opløsning, for eksempel kaliumpermanganat. Et simpelt trin, der kan beskytte din kommende høst mod sygdomme. Den vigtigste hemmelighed bag en god hvidløgshøst er den rette plantedybde. Her er det let at begå en fejl, der kan spolere al din umage. Planter du for overfladisk, kan de første alvorlige frostnætter skubbe hvidløgsfedene op til jordoverfladen, hvor de vil fryse ihjel. Hvis du derimod planter dem for dybt, vil hvidløget om foråret spilde utroligt mange kræfter og tid på at kæmpe sig op mod solen. Al den dyrebare energi vil gå til bladvækst i stedet for at udvikle et stort, flot hvidløgshoved. Resultatet bliver en lille og mager høst. Hvordan finder man så denne gyldne middelvej? Der er en meget enkel og ligetil regel, som selv vores bedstemødre fulgte. Plantedybden bør være 3 gange højden af selve hvidløgsfedet. Det vil sige, at der over toppen af det plantede fed skal være et jordlag, der svarer til 2 gange fedets egen højde. Typisk vil det svare til mellem 5 og 8 cm, afhængigt af størrelsen på det enkelte hvidløgsfed. Du skal blot placere fedet i den klargjorte jord og sikre dig, at jordlaget ovenover er tilstrækkeligt. Dette er en sikker metode, der garanterer både en fremragende overvintring og en kraftig start om foråret for din fremtidige høst. Forestil dig dette visuelle princip. 3 feds højde. Det er den ideelle dybde, når du planter hvidløg. Denne enkle visuelle huskeregel vil redde dig fra tvivl. Du får hverken brug for lineal eller komplicerede måleværktøjer. Du tager blot et fed i hånden, placerer det på jorden og måler så mentalt yderligere 2 af samme højde ovenpå. Dette er den perfekte dybde til hullet. Hvorfor er det så vigtigt? Lad os genopfriske det.
For lav plantning giver risiko for frostskader. For dyb plantning forsinker væksten og giver små hoveder. Men 3-højders-metoden, den skaber den perfekte balance. Den giver fedet tilstrækkelig beskyttelse mod frost, samtidig med, at den ikke skaber unødige forhindringer for forårets spiring. Desuden vil hvidløget i denne dybde ligge stabilt. Det skubbes ikke op af jorden under vinterens tøvejr og efterfølgende frostperioder. Husk dette simple trick, og dit vinterhvidløg vil altid belønne dig med kraftige spirer og en fremragende høst. Det er et klassisk eksempel på, at den simpleste løsning ofte viser sig at være den mest effektive. Ved siden af hvidløg vil dens trofaste følgesvend, sætteløget, trives glimrende. Og ja, du hørte rigtigt. De små løg lægges også om efteråret, og det er et genialt træk. Glem alt om at vente længe på friske løgtoppe til foråret. Efterårslægning af sætteløg er din genvej til de allerførste bundter af saftig aromatisk grønt. De første smaragdgrønne skud, sprængfyldt med vitaminer, vil titte frem lige under sneen, mens dine naboer knap er begyndt at gøre deres bede klar. Hemmeligheden er den samme som for hvidløg. I løbet af vinteren slår løgene godt rod, hærdes, og når foråret kommer, skyder de i vejret ved den første anledning. Til efterårslægning er det de mindste sætteløg, ofte dem med en diameter på under 1 centimeter, der egner sig bedst. Større løg kan også sættes, men der er en risiko for, at de går i stok. Men de små løg vil garanteret give dig masser af frodigt grønt, og visse sorter kan endda levere en fin løgknold allerede midt på sommeren. Dette er et sandt havehack for utålmodige haveentusiaster, der ønsker at få mest muligt ud af deres køkkenhave. Mange haveejere frygter, at efterårsplantede løg vil fryse ihjel. Men det er en udbredt misforståelse, der holder os fra at nyde supertidlige høster. Faktisk er løg en bemærkelsesværdigt hårdfør plante, når det kommer til kulde. Med den rette pleje kan de sagtens klare selv barske vintre. Men hvad vil den rette pleje så sige? For det første handler det om at vælge den rigtige sort. Se efter sorter, der er mærket vinterløg eller vinterhårdfør, eller spørg forhandleren, om sorten er egnet til efterårsplantning. For det andet, husk at dække dem til. Når løgene er sat, og den vedvarende frost sætter ind, er det vigtigt at mulde bedet. Her er tørre blade, halm eller tørv ideelle. Et 5-7 cm tykt lag muld vil skabe en isolerende luftpude, der beskytter løgene mod pludselige temperatursvingninger og snefri frostperioder. Til foråret, så snart sneen er smeltet, skal du forsigtigt fjerne tildækningen. Det hjælper jorden med at varme hurtigere op, så løgene kan spire og vokse. Så der er ingen grund til at frygte kulden. Med den rette sort og et let tæppe af muld er du godt på vej mod en tidlig og vellykket høst. Men nu til rodfrugterne. Ja, gulerødder kan og bør faktisk også sås om efteråret. Forestil dig dine egne, sprøde, søde gulerødder allerede i starten af sommeren, når de stadig er ret dyre på markedet. Såning før vinteren giver gulerødderne et kæmpe forspring. Frøene, som har overvintret i jorden, svulmer op af smeltevandet og begynder at spire ved den lavest mulige positive temperatur. De udnytter alt forårets fugt, hvilket er særligt vigtigt i regioner med tørre forår. Resultatet er en høst 2-3 uger tidligere, end hvis du sår om foråret. Desuden bliver gulerødder fra de hærdede frø mere saftige, sødere og mindre udsatte for gulerodsfluens angreb. Når gulerodsfluen for alvor flyver, har rodfrugterne nemlig allerede nået at blive stærke. Den eneste ulempe er, at disse gulerødder ikke egner sig til langvarig vinteropbevaring. Men de når heller ikke at ligge og blive kedelige, for de bliver spist først som den mest eftertragtede sommergodbid. Det er den perfekte måde at sikre sig tidlige vitaminer direkte fra køkkenhaven. Der er et afgørende punkt ved vintersåning af gulerødder, som du ikke må ignorere. For det første skal du kun vælge tidlige og middeltidlige sorter.
Sene sorter vil simpelthen ikke nå at udvikle fuldmodne rodfrugter i den korte periode. Se efter mærkninger på pakken som for eksempel beregnet til bundning, tidlig eller sorter, der er særligt anbefalet til vintersåning. Eksempelvis Nante 4 eller vitamin 6. For det andet skal du så lidt flere frø, end du plejer om foråret. Øg såmængden med ca. 20-25%. Det er en slags forsikring. Vinter er vinter, og en del af frøene overlever måske ikke streng frost eller andre strabadser. En tættere såning kompenserer for de mulige tab, og til foråret vil du alligevel få jævne, ensartede spirer. Når de er vokset lidt til, kan du altid tynde ud i dem, så kun de stærkeste og mest robuste planter står tilbage. Dette lille ekstra frølager er din garanti for en rig og tidlig høst, så spar ikke på det. Og se bare her, den allerførste friske grønne fra haven, persille. Dens frø er kendt for at være lidt af en tålmodighedsprøve. På grund af et højt indhold af æteriske olier spirer de nemlig meget langsomt om foråret. Nogle gange må man vente 3, ja endda 4 uger, før de overhovedet viser sig. I hele den periode skal man holde bedet fugtigt og konstant kæmpe mod ukrudtet. Det er et stort besvær. Men vintersåning løser dette problem en gang for alle. I løbet af den lange vinter udvaskes de æteriske olier fra frøene af smeltevand. Og så snart jorden blot bliver lidt varmere om foråret, skyder persillen frem med en ensartet og kraftig spiring. Du vil få frodige, velduftende planter meget tidligere, end hvis du havde sået om foråret. Både bladpersille og rodpersille egner sig perfekt til denne metode. Forestil dig, hvordan du skærer de første friske kviste til grillmaden eller salaten, mens naboernes bede stadig er helt tomme. Det er ikke kun lækkert, men også utroligt tilfredsstillende at vide, at du har udnyttet naturens cyklusser så smart til din egen fordel. Vintersåning er en ægte hemmelighed og den perfekte genvej for dig, der elsker friske krydderurter og ikke kan vente. Persille er utrolig hårdfør over for kulde. Det er faktisk en af de mest kuldetolerante planter, vi har i køkkenhaven. Dens rodned overvintrer fint i jorden, og selv voksne planter kan overleve vinteren og give frisk, tidlig grønt den følgende forår. Og frøene er ingen undtagelse. De får den perfekte forberedelse til spiring, når de ligger i jorden. Du behøver ikke at lægge dem i blød, forspire dem eller foretage andre krumspring, som man ofte gør om foråret for at fremskynde fremkomsten af spirer. Naturen klarer det hele for dig. Forbered blot bedet om efteråret. Lav smalle riller, ca. 1 til 1,5 cm dybe, og så frøene. Det er vigtigt at så dem i let frossen jord, så de ikke spirer, før vinteren for alvor sætter ind. Dæk dem derefter med et tyndt lag tør, forberedt jord eller tørv, og det er det hele. Resten er blot et spørgsmål om tid og forårssolens varme. Tro mig, når du tidligt om foråret ser et smaragdgrønt tæppe af persillespirer, vil du aldrig mere ønske at så den om foråret. Det er nemt, effektivt og utroligt praktisk. Og fra persille bevæger vi os videre til dens aromatiske makker, dild. Forholdene er nemlig ganske ens. Dillens frø indeholder også æteriske olier, som kan forsinke spiringen. Sår du dild om efteråret, får du den tidligste og mest velduftende høst til friske salater og sommerlige retter, herunder let saltede agurker. Dild, der er dyrket på denne måde, bliver desuden både stærkere og mere busket. Den udnytter al den tilgængelige fugt fra snesmeltningen og opbygger hurtigt en frodig grøn masse, mens forårssolen endnu ikke er for intens. Dild bryder sig nemlig ikke om varme, ligesom mange andre grønne urter, og ved høje temperaturer går den hurtigt i stok, altså begynder at blomstre. Denne efterårssåning giver dig mulighed for at snyde denne naturlige tendens. Du når at høste den primære mængde af den lækre, friske dild, inden sommerheden for alvor sætter ind. Det er den perfekte løsning for dem, der ønsker frisk dild på bordet fra det tidlige forår,
og helt frem til sommeren, da du efter den første høst nemt kan så dild igen på samme sted. Når du sår dild, er det utrolig vigtigt ikke at så frøene for dybt, ellers vil de simpelthen ikke kunne spire frem til foråret. Dildfrø er ret små, og hvis du lægger dem for dybt, får de spæde spirer ikke kraft nok til at nå op til lyset. Den optimale så dybde er kun 1 cm, maksimalt 1,5. I praksis skal du blot dække frøene lidt med jord. Hvordan gør du det så rigtigt? Forbered såbedet på forhånd, mens jorden stadig er blød. Lav riller i den ønskede dybde. Vent til de første lette frostnætter, hvor det øverste jordlag får en let skorpe. Spred derefter blot frøene ud i rillerne og dæk dem med tør, løs jord, som du har forberedt på forhånd og opbevaret et varmt sted, for eksempel i et skur. Det er absolut vigtigt at undgå at stampe jorden eller vande efter såning. Dette kan skabe en iskorpe, som de små spirer ikke vil kunne trænge igennem. Lethed og luftighed er nøglen til succes, når du vintersår dild. Hvad med spinat? Den er som skabt til efterårssåning. Spinat er en sand mester i kuldebestandighed. Dens spirer kan tåle frost ned til -6 grader. Men det, den absolut ikke bryder sig om, er varme og lange lyse dage. Ved forårssåning oplever vi ofte, at spinaten, inden den når at danne en god bladroset, hurtigt går i stok, og så er høsten slut. Bladene bliver små og grove. Vintersåning løser dette problem fuldstændigt. Når den spirer tidligt om foråret, hvor dagene stadig er korte og vejret køligt, bruger spinaten al sin energi på at danne saftige, møre og store blade. Du når at høste flere gange, inden sommervarmen for alvor sætter ind. Dette er den mest pålidelige måde at få mest muligt ud af denne vitaminrige afgrøde. Så hvis du elsker spinat, bør du absolut prøve at vinterså den. Ved at vinterså spinat undgår du, at den går for tidligt i stok, og du sikrer dig i stedet en høst af møre, saftige blade. Dette er den primære fordel ved at vinterså. Nøglen ligger i spinatens biologi. Spinat er nemlig en kortdagsplante. Når dagslængden overstiger 14 timer, opfatter planten det som et signal til at formere sig, altså til at gå i blomst eller gå i stok. Ved forårssåning sker dette meget hurtigt, men ved vintersåning er historien en helt anden. Planten udvikler sig aktivt i april og maj, hvor dagene stadig er relativt korte. Det er i denne periode, den udvikler den kraftige bladroset, vi dyrker den for. Du får en høst af præcis den kvalitet, du forventer, med store, kødfulde og møre blade, perfekte til salater, smoothies eller varme retter. Problemet med, at den går i stok, forsvinder simpelthen. Du tilpasser altså spinatens livscyklus til dine behov ved at udnytte de naturlige klimaforhold. Det er smart havearbejde i praksis. Lad os nu tale om en af de hurtigste grøntsager, radisen. Mange vil måske blive overrasket over, at den også kan sås om efteråret. Vintersåning af radiser er en næsten garanteret succes, især i mildere egne. Om foråret lider radiser ofte under mangel på fugt og angreb fra jordlopper, som kan ødelægge alle spirer på få dage. Ved efterårssåning undgår vi begge disse problemer. Frøene får mest muligt ud af tøvandet, rødderne vokser hurtigt og bliver saftige og faste uden at blive hule. Og på det tidspunkt, hvor den glupske jordloppe vågner, vil dine radiser allerede have udviklet stærke nok blade, som skadedyret ikke kan få bugt med. Resultatet er rene, store og sprøde rødder 2-3 uger tidligere end normalt. Det er en fantastisk måde at kickstarte sæsonen med friske grøntsager fra egen have. Forestil dig bare din første forårssalat med hjemmedyrkede radiser i stedet for købte. Det er bestemt et forsøg værd, men når det kommer til radiser, er timingen altafgørende. De er måske den mest krævende afgrøde, når det gælder såning før vinteren. Du skal så dem lige inden den første rigtige frost, når jorden allerede er frossen. Hvorfor det? Radisefrø spirer meget hurtigt, ofte på blot få dage. Hvis du sår dem for tidligt, under en efterårstøvejer, kan de nå at spire.
og de sarte spirer vil naturligvis ikke overleve en rigtig vinter. Vores mål er, at frøene skal blive liggende i jorden indtil foråret, uden at begynde at gro. Derfor er det ideelle tidspunkt at så i november, og i nogle regioner endda i begyndelsen af december. Bedet og rillerne skal forberedes i forvejen, mens jorden stadig kan bearbejdes. En pose tør jord til at dække frøene med skal opbevares et frostfrit sted. Og når så den stabile frost sætter ind, går du blot ud i haven. Du spreder frøene i de frosne riller, dækker dem med den lune, tørre jord. Og det er det. Dette lille trick er nøglen til den allerførste høst af sprøde radiser. Og helt ærligt, hvad er en køkkenhave uden salat? Nogle hårdføre sorter af både blad- og hovedsalat overvintrer fremragende som frø og kvitterer med tidlige spirer. Til såning før vinteren er sorter som Moskovski Parnikovi, Berliner Gelb og Iceberg perfekte. Disse sorter er genetisk modstandsdygtige over for kulde og har ikke tendens til at gå i stok i køligt forårsvejr. Princippet er det samme som for andre grønne afgrøder. Frøene gennemgår en naturlig stratificering, udnytter smeltevandet og spirer ved den første mulighed. Du får de allerførste vitaminrige blade til smørrebrød og salater på et tidspunkt, hvor det stadig er for tidligt at tænke på forårssåning. Dette er særligt relevant for dem, der ikke bryder sig om at bøvle med at forspire salat indendørs. Efterårssåning er en enkel og pålidelig metode til at sikre sig frisk grønt med minimale anstrengelser. Du sår blot frøene om efteråret, og til foråret kan du komme og høste. Når foråret kommer, spirer denne type salat jævnt og hurtigt, så du får de første friske vitaminer direkte fra haven. I modsætning til forårssåning, hvor spiringen kan være uregelmæssig på grund af udtørring af det øverste jordlag, udnytter vintersåning den fugt, der har samlet sig i løbet af vinteren, optimalt. Jorden er gennemblødt af smeltevand, og det skaber ideelle betingelser for frøenes spiring. Småplanterne kommer op i en tæt børste, ensartet og robuste. Du skal blot tynde dem ud i tide. Desuden bliver kuldehærdede planter mere robuste, med en intens bladfarve og en mere markant smag. De er mindre modtagelige for sygdomme og tåler bedre forårets kuldeperioder. Faktisk får du småplanter, der er dyrket under de mest spartanske, men alligevel naturlige forhold. Ingen indendørs- eller drivhusforhold kan give en sådan effekt. Det er endnu et bevis på, at arbejde i harmoni med naturen altid giver de bedste resultater. Her er et generelt, men yderst vigtigt råd til alle efterårssåninger. Forbered bedene i god tid, mens jorden stadig er lun og let at arbejde med. Vent ikke til sidste øjeblik. Når den første frost sætter ind, er det både for sent og meget besværligt at grave i frossen jord. I september eller oktober, efter hovedhøsten, skal du vælge den højeste og mest solrige placering i din have til dine efterårssåninger. Et sted, hvor sneen smelter hurtigst om foråret, og hvor vandet ikke samler sig. Grav jorden godt igennem, tilfør velmodnet kompost og tilsæt en smule træaske. Men undgå at bruge frisk gødning, da det kan svide de unge rødder, når de spirer frem om foråret. Form bedene og lav straks riller i den ønskede dybde, passende til den enkelte afgrøde. Og vigtigst af alt, sørg for at have et par spande tør, løs jord eller tørv klar. Denne jord skal opbevares et frostfrit sted, for eksempel i et skur eller en garage, så den ikke fryser til. Den skal du bruge til at dække frøene med, når det bliver tid til at så i den allerede frosne jord. Denne forberedelse i god tid er halvdelen af hele projektets succes. Og husk den gyldne regel. Vintersåning handler om at så i kold, men endnu ikke frossen jord eller ovenpå en let frossen skorpe. Hovedmålet er at forhindre frøene i at spire om efteråret. Hvis du sår dem for tidligt i varm og fugtig jord, vil de tro, at foråret er kommet, og spire villigt. De første alvorlige frostnætter vil ødelægge disse sarte spirer. Så skynd dig ikke.
Fokuser ikke på kalenderdatoer, men på vejret. Det ideelle tidspunkt er, når døgnets gennemsnitstemperatur stabiliserer sig omkring 0 grader, og nattetemperaturerne falder til minus 2-3 grader. Jorden er på dette tidspunkt kold nok til at lægge frøene i dvale indtil foråret. Det er netop derfor, du skal have forberedt tør jord på forhånd til at dække dem med, for du kan ikke tage jord fra selve bedet på det tidspunkt. At følge denne simple, men afgørende regel adskiller en succesfuld vintersåning fra et mislykket eksperiment. Tålmodighed og opmærksomhed på vejrudsigten er dine vigtigste allierede. Men det mest fantastiske ved det hele indtræffer om foråret, når du går ud i haven og ser, hvordan dine bede allerede spirer frem i pæne rækker. I det øjeblik indser du, at du har snydt naturen, eller rettere, at du er begyndt at samarbejde med den. Det handler ikke bare om en tidlig høst. Det er en helt ny følelse af forårsarbejdet i haven. Ingen stress, ingen jeg med forspiringsbakker. Din køkkenhave vågner af sig selv, så snart sneen er væk. Du kan blot observere det mirakel, du selv lagde grunden til allerede om efteråret. Det er netop der, den store forvandling sker. Fra forårets hektiske kapløb til en rolig og sikker start på sæsonen. Du kæmper ikke længere mod vejret, men udnytter det cyklusser til din fordel. Lad os opsummere. Hvidløg, løg, gulerødder, persille, dild, spinat, radiser og salat. Her er dine 8 trofaste hjælpere til en super tidlig høst. At så om efteråret sparer dig kostbar forårstid, hærder planterne og giver dem en naturlig fordel fra start. Tak fordi du så med helt til slut. Hvis videoen var nyttig, så husk at give den et like og abonner på kanalen, så du ikke går glip af nye hemmeligheder inden for smart havebrug. Nu et spørgsmål til dig. Hvilke planter har du selv prøvet at så eller plante om efteråret? Del din erfaring eller stil spørgsmål i kommentarfeltet. Lad os tage en snak.